Hej med jer. Hej. Tanja og jeg er kommet i Gosja, og vi er kommet i læder. Og det er simpelthen sådan noget lækkert læder. Jeg er røget i shortsene her. Det er smørblødt, virkelig, virkelig skønt at være i. Shortsene er sådan helt mørkegrønne. Så er der et lille stykke elastik her fortil, som der giver en rigtig fin detalje og rynke hernede foran. Og så er der et par dybe lommer. Det er sådan lidt en hvid shorts. Her bagpå, der har den sådan en runde syning, som der også ja, bare gør noget godt for ballerne. Jeg er i størrelse small her, og ja, det var altså præcis den størrelse, jeg ville tage. Toppen, jeg er i, er også fra Gosja. Mega sød og feminin med alle de her smukke, smukke detaljer. Prøv bare at se detaljen her på ærmet. Bare så flot. Også i størrelse small. Et fantastisk og meget, meget luksuriøs sommersæt her.